Og her troede jeg, at min første anmeldelse ville blive Dragon Ball, men det må vente. Der kom nemlig andet spil til tankerne i mit hoved. Jeg tænkte, at det var lidt lettere end Dragon Ball, som min første anmeldelse på dansk. Der kommer også en engelsk udgave. Det skal også de sidste her i min første anmeldelse, så hvis der er noget jeg missede, en lille ting jeg missede eller noget, må I gerne skrive det i kommentarerne, så skal jeg nok forsøge at lave det. Men nok om det. Min første anmeldelse, jeg vil lave på den her kanal, er Evolve. Da jeg så det spil først, jeg tænkte, hvad fanden er det? Og hvad er det? Altså, det er en helt ny genre. Altså, det er helt nyt. Så jeg gik ud til mit lokale GameStop og betalte en hel masse kroner. Altså, kassen, det var fucking dyrt, dengang jeg skulle ud. Kom det op til mine forhåbninger. Det virkede i hvert fald fint. Jeg har i hvert fald haft det rigtig sjovt med det. Velkommen til den danske anmeldelse af Evolve. Så, hvad er Evolve? Evolve er faktisk et 1 vs 4 player co-op-spil, som blev udviklet af, you guessed it, Turtle Rock Studios. For jer der ikke ved, hvem de her Turtle-gutter er de blandt andet kendt for 2 store titler, Counter-Strike og Left 4 Dead. Counter-Strike er mere sådan et competitive spil, som jeg ikke ved så meget om, og Left 4 Dead er et stort titel, som jeg elsker, og jeg totalt anbefaler. Nå, i 2011 gav THQ, Turtle Rock Studios, rettigheden til at lave 4 vs 1 co-op-spil, som vi så senere hen vil kende som, Evolve. Faktisk, hvis du ikke vidste det, var Evolve faktisk allerede i produktion i 2010, hvor teamet skulle have det igennem. Men på grund af stress med THQ, og de var ved at gå bankerot, kom spillet først sådan på plads og i gang med rigtig produktion tilbage i 2011. Nå, nok om det. Lad os vende tilbage til 2013, E3 2013, hvor vi så vores første gameplay på det spillet. Jeg så på gameplayet, dengang det kom ud, og jeg må godt nok indrømme, jeg var imponeret. Ideen med 4 vs 1 spiller, det lød da mega fedt, og noget helt nyt for at være ærlig, det var helt nye genre. Så jeg tænkte, det måtte jeg også skulle prøve. Og det fede er, hvem vil ikke styre som et gigantisk monster? Det vil alle. Herfra vil jeg så sige, at spillet har gjort en meget stor indtryk på mig, og det er et virkelig sjovt spil. Men nok om mine oplevelser, lad os se på selve spillet. Alright, lad os starte med historien. Hvis du går efter en meget detaljeret historie, giver Evolve dig desværre ikke det. Historien i Evolve er rent faktisk den svageste del af spillet. Du styrer en gruppe jægere, som er ankommet til planeten Share, en koloniplanet. Men på grund af årsager, som vi ikke får fortalt, dukker disse mærkelige monster op, og nu er planeten fuldstændig øde, med kun få overlevende. Og spillerens opgave er nu for at evakuere hele planeten. Det er ikke en særlig god historie, og for at være ærlig er meget dårlig og dårligt velfortalt. Så den skal nok ikke sådan rigtig regne med. Men nok om det. Lad os se på gameplayet. Når du kommer til titelskærmen, er det første du ser er multiplayer og solo. Hvis du tager solo, kan du custom en bane med mode, monster og effekt. Mode har du valget med 5 modes, som jeg nok skal gå ordentligt. I map effekt kan du vælge hvad for nogle forhindringer eller fordele du kan få på banen. Så for eksempel du kan gøre wildlife mere aggressive, eller du kan få cargo ships til at spotte monsteret for dig. Det gør min spilleroplevelse endnu sjovere og for andre spillere. Du kan også bestemme hvor mange gange jægerne kan komme til live, eller hvor lang tid det tager for dem at få dem tilbage på banen. Gør din spilleroplevelse endnu sjovere igen. Når du har gjort alt det, vælger du om du skal være jæger eller monster. Jeg rekommenderer at vi tager jægerne først. Det er nemmest. Som jæger har du 4 classes. Medic som healer jægerne, supporteren som giver jægerne mere skjold og attack damage, Trapperen som er ham der holder og fanger monster i en stor kugle, og Assault som giver angreb, som er angriberen og tank. Og så monsteret ham tager vi lige om lidt. Når du starter på et game, vælger du for det første hvad for en class du vil være. Når du ved hvad for en class du vil være, vælger du også figuren ind i den class. Indtil nu er der 4 figurer. Når du spiller solo, kan du blandt andet vælge hvad for et monster der skal være på banen, og hvad de andre hunter skal være til din egen lille fordel. I online kan du ikke selv vælge hvad for nogle hunter der skal være med på dit hold. Det vælger de online spillere selv. Du kan også vælge hvad for skin monsterne skal have, eller hvad hunterne skal have, som du kan købe over storen.
Men før vi overhovedet starter med, hvem du skal starte med, synes jeg, vi skal gå over, hvad for nogle jæger du har til at starte med. Du starter med Maggie, som kan være her, som er en trapper. Så får du Griffin. Og så senere får du Abe, som jeg ikke har. Og så en DLC-figur, der hedder Crow. Men du starter altid med en hunter. For at unlocke en ny hunter, skal du blandt andet bruge den sidste hunter, du havde evner nok. Når du har brugt dem nok, får du en ny hunter. Når du har valgt din klasse og din hunter, starter spil altid med, at alle hunterne hopper ud af dropshippet. Herfra, når de lander på banen, skal de så finde monsteret og dræbe det. Eller gøre nogle af de andre ting, som er nogle af de andre modes, der skal jeg nok snakke om senere. Indtil nu er det hunt. Lad os begynde på, nu da jeg allerede har snakket om, hvordan hunterne er, hvordan du unlocker dem og sådan. Hvad siger så til, vi snakker lidt om styring? Du styrer din klasse ligesom i Call of Duty, dog med jetpacks. Hver af jer bevæger sig meget smooth ved at indrømme, også i luften, og deres evner er meget nemme at aktivere. Det samme med monsterne og deres angreb. De er meget nemmere at kontrollere. Deres controls er ekstremt gode, og for at være ærlig, det er nok en af de mest smooth controls, jeg nogensinde har oplevet i et skydespil nogensinde, for at være ærlig. De bevæger sig i samme tempo alle sammen, også selvom du er en stor fyr. Altså det lige meget hvad for en hunter du er, du bevæger dig stadigvæk i samme tempo. Og det synes jeg er utroligt fedt. Det samme med monsterne. Og nu vil jeg ved med, at du sidder og tænker, jeg gider ikke spille en klasse mere end en gang, fordi det kan godt være, at det er forskellige personer, men de gør det jo sammen. Nej, du tager lidt fejl. Rent faktisk, så spiller alle hunterne, de har hver deres unikke måde at spille på. Som for eksempel, lad os tage for eksempel Medic, som hans point, eller Medics job er at hele hunterne, ikke? Ja, lad os tage sådan en som Valve. Valve kan kun heal folk med afstænder en af gangen. Kira, som er den tredje medic du unlocker. I stedet for at heale en af gangen, healer Kira flere personer. Så hun healer alle sammen i stedet for en person. Så ja, hver hunter spiller egentlig ikke som den samme. De spiller hver for sig på samme niveau til gengæld. Men de spiller hver for sig, så det skal du ikke være bange for, hvis du overvejer at få spil. Nej, jeg var ved at glemme det. Lad os se på den sidste klasse i spillet. Monster. Ligesom Hunters starter du med at vælge dit monster. Der er Goliath, der er Crack, så er der også Wraith. Og så er der det fjerde monster, som er Behemoth, som du kun kan få, hvis du forbestiller spillet eller køber DLC-pakken. DLC-pakken koster sådan cirka 109 kroner. Som monster starter spillet med, at du har 10 sekunder til at løbe væk fra jægerne, før de spawner. Herfra skal du æde det lokale dyreliv, som er rundt omkring banen. Formålet er, at du så kan udvikle dig og dræbe hunterne eller andre objectives. Det kommer af på, hvad for en game mode du spiller. Når du udvikler dig, kan du bruge 3 points til at opgradere dine angreb, så de skader mere. En hurtig note. Hvis du har problemer med at finde dyrelivet, kan du bruge monsterets luksusans til at se, hvor dyre lider omkring dig, i det område du er i. Lad os endelig snakke om de 5 game modes. Lad os starte med Hunt. Som alle andre game modes, starter Hunt med, at du hopper ud fra et dropship, hvorefter du skal gå på jagt efter monsteret. Som starter med, at du bare går på jagt efter monsteret. Hvis monsteret når at udvikle sig i stage 3, skal du hermed ikke bare jagte efter det og dræbe det, men du skal også beskytte et kraftværk. Det er ikke bare monsteret, du skal være bange for, men dyrelivet rundt omkring dig kan også hoppe frem og angribe dig. Nogle dyr gør ikke, men de fleste gør. Hvis du vil have nogle tips for at finde monsteret, kan du finde lige rester rundt omkring, som du måske ikke har spist færdigt eller har spist. Og når du endelig har fundet den satan, så begynder kampen. Alle odds bliver brugt, alle våben bliver brugt, alle skud bliver brugt, indtil du endelig får det monster ned. Jeg kan fortælle jer, der er ikke noget bedre end den følelse af endelig have besejret et gigantisk monster. I Hunt som monster får du 10 sekunders forspring til at komme væk, og resten af tiden går du egentlig rundt og æder dyreliv. Når du har et nok, kan du udvikle dig til at blive et større og stærkere monster. Når du har udviklet dig i stage 3, kan du hermed ødelægge kraftværket. Jeg snakker om Rescue, den anden game mode. I Rescue skal du finde op til 5 overlevende og bringe dem tilbage til The Extraction Point. Som monster i denne mode skal du dræbe alle overlevende, før jægerne kommer. Der kan også komme tidspunkter,
hvor jægerne allerede har revivet en overlevende, og dem kan du selvfølgelig også bare dræbe. Frygt ikke. Den tredje game mode, Nest. Før jægerne kan vinde i game moden Nest, skal de ud og ødelægge 6 æg. Og som du nok kan regne ud, så monster skal... Okay, den næste mode vi skal se på er Arena Mode, som er den nyeste mode. I Arena Mode spiller spillerne mod et Stage 2 monster, som er låst inde i en kuppel sammen med jægerne. Herfra skal du være med at slå monster ihjel, eller monster skal slå jægerne ihjel. Dem der har slået monsteret ihjel, så har hunterne vundet, og monster har slået jægerne ihjel, ja, så har monsteret vundet. Meget simpelt, der er ikke så meget strategi, det er bare ren slåskamp fra begyndelse til slut. Den næste mode er Defend. I Defend skal jægerne beskytte 3 generatorer i 10 minutter. Hvis en af generatorerne bliver ødelagt, starter tiden forfra. Som monster i Defend skal du selvfølgelig smadre generatoren, og bare roligt, du starter i Stage 3 med 2 Goliath Minions. Og så er der den sidste mode, Evacuation. I Evacuation spiller du alle modesne, men hvor du starter med Hunt og slutter med Defend. Hvis du vinder, kommer der fordele, og hvis du taber, der kommer der ulemper. Tænk på det som et custom map, hvor du ikke vælger effekterne eller modesne, for den sags skyld. Ja, det er WoW. Det er et meget awesome spil. Det er lidt et cat and mouse spil, især hvis du spiller Hunt mode. Men bortset fra den dårlige story mode, og som de så forbedrer i DLC, er WoW en god okay til et 6 ud af 10.